For få måneder siden måtte Region Hovedstaden fyre flere hundrede ansatte på hospitalerne, og nu må de igen i gang med effektiviseringer for at forhindre nye millionunderskud. Allerede nu er økonomien i 2010 nemlig på vej i den forkerte retning, og der tegner sig et underskud på 230 millioner kroner, skriver Politikken. Samtidig har underskuddet for sidste år vist sig at være mere end 60% højere end regionernes embedsmænd forventede for bare få måneder siden. Derfor er regionen allerede gået i dialog med både hospitaler og praktiserende læger for at finde ud af, hvordan udgifterne kan bringes ned.